Fra starten her er Vejles Torben Sankil til behandling efter et sammenstød med B903's Michael Mannicke. Sankil måtte uden for banen i nogle minutter, og det gav Vejle problemer. Her bryder B903 et Vejle-angreb. Bolden frem til Jørgen Juel Jensen, og Vejle-forsvaret er slet ikke på plads. Jørgen Juel Jensens forsøg pareres, men Martin Johansen følger op 1-0 til gæsterne. Tre minutter senere, Sankil er stadig udenfor. Frem til Martin Johansen, der helt uhindret får lov til at drible ind i feltet. Og denne gang er det Jørgen Juel Jensen, der får bolden serveret. Men Vejle fik genoprettet roen. Her får Vejles Carsten Petersen en lang aflevering. Ind til Tykosen, tilbage til Johnny Mølby, der får scoret i to forsøg. Reducering til 1-2. I anden halvleg var det Vejle, der dominerede fra start. Målspark til B903. Men træerne får ikke ro til at etablere spillet. Og den anden vej går det stærkt. Carsten Petersen til Tykosen. Kjær Larsen får en fod på, men det gør det bare lettere for Johnny Mølby. 2-2. Vejle havde fortsat bolden mest, men mål gav det ikke. Men her er vi 3 minutter før tid. Og nyd den sparketeknik, Kim Christensen viser her. 3-2 til hjemmeholdet. Så er vi i sidste minut. B903 har kastet alt frem. Men træerne får ikke afsluttet. Og så er der pludselig frit løb. Frem til Mogens Nielsen. Brian Steen Nielsen overtager bolden. Og så et par heldige kontraer. Bolden ender hos Mogens Nielsen. Sådan. 4-2 til Vejle i den kamp. Så mener jeg, at hvis vi skal spille, eller have mulighed for at slå træerne, så skal vi gå op til dem og prøve på at spille på vores egne præmisser. Vi skal selvfølgelig først og fremmest have lukket af for deres farlige trio op foran, som hedder Michael Mannicke, Martin Johansen og Jørgen Juel. Og dem sætter vi en mand på. Men jeg mener ikke, at man slår træerne ved at trække sig tilbage og prøve på at fedt spille på nogen måde. Er nede bag i, at de er, lad os sige, svagest? Ja, men alt er jo relativt i den forbindelse, fordi det har noget at gøre med, hvor meget man får sat dem under pres. Og der mener jeg, at vi skal prøve på at takle det offensivt, altså ved at prøve at presse dem lidt højt op på banen. Og så tror jeg nok, at vi skal satse meget over at komme igennem på kanterne, altså ude på siderne. Ebbe Skovdal havde sat Torben Sangild til at passe på Michael Mannicke. Det gjorde han godt, men her flækker han sit ene øjenbryn, og så må han udenfor til behandling. Det flækkede ikke kun hans øjenbryn, men også Vejles forsvar, som de næste 5 minutter blødte kraftigt. Pludselig var der tid og plads til B903's kontraangreb. Her et godt ryg af Jørgen Juel Jensen, der serverer den for fødderne af Martin Johansen. Og 3 minutter senere er det omvendt. Godt ryg af Martin Johansen, der serverer den for fødderne af Jørgen Juel Jensen. Og det var så B903's 5 minutter i den kamp. Træner Skovdal havde bedt om spil over fløjene. Det fik han her. Godt kørt, Carsten Petersen, og Tykosen flot videre til Johnny Mølby. Og 2-1. B903's tvillinger Martin og Michael Johansen startede godt. Men efter min mening mangler de stadig råstyrke. Her er 2 eksempler, hvor de bliver viftet væk. Og i anden halvleg forsvandt de så helt. Træner Skovdal sagde også, at træerne skulle presses. Her er et lærerigt eksempel for fremtidige modstandere. Jeg kom for at se på Superligaens tophold i dag, men Vejle viste, at B903 mangler en del endnu. Hvis man vil være tophold, må man ikke sætte en 2-0-føring over styr. Selvom Vejles 2 sidste mål var hele turen til Vejle stadion værd. Der skal helt andre boller på suppen, hvis jeg skal tro på 1903 som tophold i Superligaen.
Og resultaterne i den tredje runde i den danske Superliga i fodbold. Brøndby AaB 1-1, Lyngby Frem 2-1, Næstved Silkeborg 0-1, OB AGF 0-0 og Vejle B1903 4-2. Og stillingen i Superligaen efter tre spillerunder. AaB er overraskende på førstepladsen, og Vejle er nummer 3. Dagens resultater tyder på, at de to klubber fra provinsen kan give københavnerne kvalificeret konkurrence. Udover AaB er også Brøndby ubesejret. I bunden fik Silkeborg og OB begge fjernet 0 fra pointtavlen, men de er stadig placeret under nedrykningsstregen. De fem kampe samlede kun lige godt 18.000 tilskuere. Der var flest på Brøndby Stadion, hvor der kom næsten 5.000. 12 mål blev der lavet i denne runde, og her er det bedste. Det er Finn Christensen, der i vandret stilling flugter bolden i mål til 3-2 til Vejle i kampen mod B1903. Det er B1903's Diego Tur, der sørger for oplægget til Finn Christensens pletskud, der førte Vejle til en uventet sejr over topholdet.